Frygter du også at stå midt ude i ingenting og mangle strøm til din elbil? Så bør du overveje at kontakte Gorrissen El. Vi tilbyder markedets bedste ladeudstyr og servicepakker til både private, erhverv og boligforeninger. Vi opsætter og monterer en komplet installation til din ladeboks. Gorrissen El tilbyder fremtidssikrede løsninger til kunder i hele Storkøbenhavn og Nordsjælland. Gorrissen El. Vi holder, hvad vi lover.